efter 3 måneder, efter 3-4 måneders intens skrivning hver evig eneste dag, efter 3-4 måneder med fuld hammer på transfervinduet, efter 3-4 måneder med Uniteds main target, Frankie de Jong, så kan vi nu afsløre. Ja, jeg kan ikke afsløre, jeg læser op fra Twitter. Det er det, vi kan på kanalen. Man skal heller ikke gøre sig klogere, end man er. Vi, altså, det den her kanal handler om, den handler, okay, det handler ikke kun om det, men det handler også om, at vi gengiver, hvad der står på Twitter. Goddags. Vi fortolker på det, der står på Twitter. Goddag. Der har været meget snak om De Jong. Det er ham, som har allerhelst vil have. Det er ham, han vil bygge de nye nejer op omkring. Han vil komme op og støde med De Jong. Det er De Jong, som ligesom er hans den store sommersigning. Men, og jeg har sagt her for nylig også, at jeg troede på det, men han har også sagt De Jong. De Jong har på intet tidspunkt sagt, han vil gerne join United. Hans agent har på intet tidspunkt givet udtryk for, at han gerne vil join United. Hans agent har, han har ikke, han, der er ikke på noget tidspunkt været nogen indikation på, at han rigtig vil gerne vil forlade Barca. Han har hele tiden sagt, han vil gerne blive i Barca. De Jong vil gerne blive i Barca. Det er det, der har været planen hele tiden. Og nu er det slut. Goddes, det er slut. Man skal selvfølgelig aldrig sige aldrig, når transfervinduet lukker, men De Jong skifter ikke til Manchester United. De Jong skifter ikke til Chelsea. Og nu var der også noget, vi snakkede om Bayern. De Jong skifter ingen steder. De Jong bliver i Barcelona. Det er vist nok, den er vist sikker nu. Jeg skal aldrig sige aldrig fodbold, men og det grund til, at den er sikker, det er jo det samme som med Brathwaite. Han vil jo også blive mange sig jo. Brathwaite, det er så rigtig ærgerligt med Brathwaite, fordi vi har brug for Brathwaite til VM. VM er den sidste gang, vi har brug for Brathwaite. Så har vi ikke brug for ham i fremtiden. Så finder vi på nogle andre løsninger. Det er rimelig sikkert på, at Juhlmann også støder med. Det kan godt være, han stadig er med Brathwaite, men det er nu eller aldrig for Brathwaite. Hvis han skal vinde VM, så er det nu, at vi skal have en Brathwaite på toppen. Og det får vi ikke. Det ser også ud til, at Brathwaite bliver i Barca. Og så kan man, det kan man mene om, hvad man vil. Jeg er tilhænger af fodbolden. Jeg er tilhænger af at spille fodbold. Det er for mig det vigtigste. Nu har jeg jo ikke lige så mange penge, som de har her. Jeg kan godt afslutte lige nu, at hvad Brathwaite tjener på en dag, hvad De Jong tjener på en dag, det er nok mere, end jeg tjener i hele mit liv. Det er det nok, ikke? Lad os sige, hvad de tjener på en uge, det er nok mere, end jeg kommer til at tjene i hele mit liv. Sådan er det, ikke? Og det er jo fint nok, jeg kan godt have de penge, altså hvis jeg havde de penge, så ville jeg bruge dem på FIFA Points. Okay, jeg vil købe et lækker hus, okay, vi har da også en lækker bolig her, koster 2 millioner, okay, men jeg kan godt have en til 10 millioner, jeg kan godt have en til 5, ikke, det har vi råd til lige nu, måske i fremtiden, ikke. Husk at like videoen, så jeg får råd til hus til 5 millioner, kom godt afsted, husk at like videoen, ikke. Ja, like videoen, og husk at sub på kanalen, så får vi råd en dag måske, nej, men jeg er tilhænger af fodbolden, jeg er tilhænger af at spille fodbold, jeg er ikke tilhænger af at sidde på bænken eller tribunen, det er jeg ikke tilhænger. Jeg er tilhænger af at spille fodbold, også selvom det er på lavere niveau, end at sidde på bænken i Barca. Vi siger, altså, Brathwaite, han fik en gylden mulighed med Leganés, så det hed, han fik en gylden mulighed, da han var der, han havde gjort det nogenlunde, og så blev Suárez skadet, langtidsskadet i slutningen af transfervinduet, og så er der så åbenbart et eller andet, en af mærkelige regler i Spanien, der gør, at så kan du få lov til at hente en spiller. Og så blev Brathwaite så hentet. Det er jo, Xavi havde jo aldrig hentet Brathwaite, vel? Det var ham træner før Coman, der hentede Brathwaite, var det ikke det? Jeg tror ikke, det var Coman, der hentede Brathwaite. Nej, det var ham før, fandme glemt, hvad han hedder. Var det Valverde, hvad den hed? Jeg ved ikke, om det var Valverde, eller nej, hvad var det, han hed? Ham? Det var ham, der tabte 8-2, ikke? Jeg glemt, hvad han hedder. Pisse ligegyldigt. Selvfølgelig siger Brathwaite ja tak til Barcelona, det skal han også, men tiden er også inde til at sige farvel. Brathwaite har fået det maksimale ud af Barcelona, han har skruet på kasser og spillet sammen med Messi. Tillykke til Brathwaite for det, men nu er det tid til at redde, eller og resten af karrieren simpelthen gå et skridt ned, og så gå et skridt ned, og så spille noget fodbold på Brathwaite, ikke? Og De Jong, det er sådan en anden situation. Jeg ligner så, at der kommer en eller anden økonomisk kompromis mellem Barca og De Jong, og det ser ud som om, at De Jong, han er sejrherren her. De Jong har ikke lavet sig presse ud af Bayern, eller Barca. De Jong har vundet den her saga her. Han har vundet De Jong. Og jeg synes, det er lidt trist. Ikke fordi han skal til United, men det, altså, det har været en trist historie med De Jong. Det har været rigtig trist. Men
De må se, om de kan lægge det bag sig. Barca har jo brugt altså, gangstermetoder på at få både Bradford og De Jong ud og så videre. Det er det jo også, fordi de sætter jo klubben over, både De Jong og Bradford. Barca har jo ikke registreret Koundé endnu jo. Vel, og Barca har ikke en sugar daddy, som de kan, som de kan trække på. De har jo ikke nogen olie, de har ikke en oliemis, som bare kan betale det hele, vel. Barca har været hårdt ramt af coronakrisen og den tidligere præsidents investeringer, ikke? Beslutninger. Så ja, det er selvfølgelig rigtig ærgerligt. Men altså, her fucking er vi. Der er ikke så meget at sige. Det er slut med De Jong, ikke? Slut med De Jong, ikke? Hvor det står, jeg har lige læst det 10 steder. De Jong har givet op. Jørgen har givet op på De Jong, og det er slut. Ja. Det er slut med De Jong. Det står også flere steder, ikke? Det står flere steder, ikke? Det er slut for De Jong. He will not sign for United den her sommer. Nej. Ja, men det har også, der har heller ikke aldrig været noget tidspunkt. Jeg har troet på den, jeg er lidt rar for den. Jeg er ikke så trist over det, fordi at, nu har de hentet Casemiro. Nu er jeg lige under Liverpool og hentet Casemiro. Det er klart, at hvis man virkelig skal blive en topklub, så skal man også hente det, De Jong. Det er klart. Og så siger Goldbridge her, han er jo en klog mand, Goldbridge, ikke? Jeg siger Goldbridge her, han er en lækker mand, han kan man godt følge også på hans YouTube-kanal. Det kan han godt, han har. Ja, 5 YouTube-kanaler, meget det er. At det er rigtigt, hvad han siger her. Før United vandt over Liverpool, så signede United Casemiro, De Jong, Anthony Agagbo. De var alle sammen på vej. En højre bak og en keeper. Nu har de vundet en kamp. Og så tænker Glaser for mig, okay, det går godt med det hold her. Det kan måske godt få top 4. Så stopper man med at bruge penge. Og det kan jo godt være, at Goldbridge har ret i det. Gorbic, han har om nogen finger på pulsen, hvad der sker med Manchester United. Hans liv er dedikeret til Manchester United. Og han har også en YouTube-kanal med 1,4 millioner subscribers. 1,4 millioner subscribers med en YouTube-kanal, der kun handler om Manchester United. Så Gorbic, han har finger på pulsen i United om nogen. Det kan man kun have respekt for. Så er der også nogle andre ansat på kanalen, men det er hans kanal, ikke? Og han er ligesom the main man. Han laver... Han laver 90% af content der, og så er de andre ansat til lige at hygge, når han lige chiller ind. Så en fed kanal der, den følger jeg meget med i, også følger meget med på. Så ja, det synes jeg meget godt lige at snakke om, hvad Gruppe synes, og det er rigtigt. Glesermien, de signer kun dem, som de skal. Og det er derfor, at Glesermien stadig skal ud, fordi United kommer ikke til at vinde mesterskabet. Hvad er målet i United? Det er jo at vinde mesterskabet og Champions League. Skal vi nogensinde opleve det igen som United-fans, eller bare fodboldinteresserede, så skal Glesermien ud, fordi at Glesermien skal ud og købe De Jong, skal ud og købe Antony og så videre, skal ud og købe Gakpo. Så må vi, de har sejlet 4 spillere, Malasia, det så godt, at man løber på Martinez, de to skal nok blive gode, ikke? Der har man i hvert fald håber om, efter man så dem og løber på, det var en flot kram fra begge to, det må vi sige, ikke? Eriksen var en fin signing, jo også, og Casemiro er også, synes jeg, en rigtig god signing. Jeg tror ikke, han kommer til at falde igennem noget, som jeg tror, han kommer til at støde. Tror jeg. Så ja. Altså. Nu vil vi se, om jeg får signet nogle spillere. Jeg tror stadig på Antony og Gakpo. Hjertet siger, at vi skal være positive. Og vi vågner hver dag. Pissehavnen er positiv. Vi vågner hver dag, og så... hver dag er en stor dag. Hver dag er en dag med fuld gas på. Hver dag er en dag, hvor jeg går efter at blive bedre menneske, hvor jeg går efter og gør det så godt jeg kan i alle de aspekter i livet, som vi har, ikke? Og tro på det bedste, ikke? Og håb på, at vi støder på fodboldklubben. Jeg håber, at vi støder i farmandland. Håber på, at familien har det godt og så videre, ikke? Og hvis det ikke har det, så sørger vi for, at det har det. Og det kan godt være, at De Jong er slut, men Casemiro udmærket, og så må man se, hvad man kan få resten af. Hvis transfervinduet lukker med de her 4 signings, Martinez, Casemiro, Eriksen, Malasia, jamen så det er da ok, det er da ok, men det er jo sådan, det er, når man er United-fan, så må man nøjes med, jamen det er ok, jamen det er da fint nok, okay, vi er her, jamen det kunne godt være værre, ja, det kunne da godt, men det går så bedre, når man skal ligesom, man skal investere ordentligt i truppen, hvis man skal op på City's niveau, hvilket er målet jo. Manchester skal jo være rød igen jo. Manchester er jo ikke rød, det er jo den her lyseblå jo. Ikke? Det er jo en rolig fornemmelse, ikke? At det er det. Det er forfærdeligt jo. Ikke? Så vi må se, om Glesermin støder. Men hvis Glesermin gerne vil have succes, hvis de gerne vil top 4, som går ud fra deres mål, så skal de jo signe 1-2-3 spillere mere nu. Og det må vi se, om de får gjort. Og hvis de ikke gør, jamen...
så er vi klar til en endnu sæson med fuld hjernevødning på hjernevødning på hjernevødning hele sæsonen. Det kommer det til at blive, og jeg har selvfølgelig til at... Og det er ikke det. Det er jo det, vi laver jo. Ikke? Det er jo pissehamrende sjovt på fodboldkanalen. Det, altså, det er fandme lækker. Og jeg vågner om morgenen, du ved, ikke? Så rammer måske lige en god tur udenfor. Ikke? Det er ikke altid at gå udenfor, fordi de spørger altid om billeder. Ikke? Så det prøver jeg lige at lade være med nogle gange. Det er lidt forskelligt, alt efter hvilken mål jeg er i. Rammer vi løbebåndet i dag, bup, så er vi sådan set klar til at lave video. Så vi må se, hvad der sker med United. Der er ikke så meget at sige. Ja, det er, hvad det er, og lad os bare følge med i, hvad der sker. Ikke? Gorbridge er ikke glad, det er klart. Jeg skal se, om der sker noget andet på transfermarkedet ud over United. Gorbridge, han er fucking grineren. Han har en trøje. Han har en trøje, hvor der står, Frankie comes to Manchester. Han har en trøje, hvor der står, at De Jong på vej til United. Ikke? Han har haft for i 2 måneder. Ja. Det er Ten Hag, altså, det er også rigtigt, hvad han siger her, at det er en disgrace, det er jo helt vanvittigt jo, at Ten Hags første prioritet, som de har gået efter hele sommeren, at den har de ikke nået at den har de ikke få, ikke? Og det er derfor, at United altid vil være fucked under gasfamilien, fordi de er bare helt væk, og de er inkompetente, som vi også siger, ikke? Så ja, klart han er sur. Han vil så gerne have det om, eller han vil bare gerne have en seriøs klub, der kan fucking vinde Premier League og Champions League, fordi Manchester United er hans liv, ikke? Det kan jeg godt forstå, og nu er Manchester United ikke mit liv, men en stor del af det, det er klart, ikke? Og så er der Maguire-situationen. Der foregår ikke nogen forhandlinger med United og Chelsea lige nu. Han forventede at blive United og kæmpe for sin plads. Så er det er fint nok. Jamen, man har brug for Maguire jo. Så må man se, nu er Maguire på bænken. Nu har Maguire set, okay, man vinder over Liverpool uden mig. Jamen, så må han jo give den gas til træning og se, om han kan blive bedre. Jeg forventer ikke, at han kan blive bedre. Men hvis Maguire er tredje valg, det er da i hvert fald en start. Men Maguire skal helt ud af klubben, fordi han er ikke en United-spiller. For det første, han, altså, du kan sådan set kigge på en stats til FIFA. Hvis du ikke ved noget om Maguire, så kigge på en stats til FIFA. Er Maguire god nok til United? Nej, det er han ikke. Han har 50 pace i FIFA. Okay. Ud med ham. Han skal ikke være der, men forhåbentlig rører næste sommer. Jeg tror på, at Maguire bliver solgt næste sommer. Jeg tror på det. Så ja, nu må han være tredje valg, så må vi se, om han gør det godt, når han kommer ind. Og hvis han ikke gør det godt, så får han en ordentlig sviner, ikke? Tonali bliver i Milan. Fint nok. Det synes jeg også lækkert. Der er ingen grund til at skifte, hvis man er glad der, hvor man er. Og så er det her 9 timer siden United. United er klar til, eller forventer, at de vil byde mere for Anthony, ikke? De vil også byde for Gakpo, og er de stadig en hånd for De Jong. Ja, lad os nu se, om de får nogle spillere lige nu. Den var grim, den her med De Jong, men hvis de får signet Anthony og Gakpo, så er det jo udmærket. Så skal Ronaldo også ud, ikke? Jeg tror, at Ronaldo er på vej ud. Altså, Ronaldo mod Liverpool. Hvis du ikke starter Ronaldo i hver kamp, jeg tror også, vi snakker om det i går, men vi kan godt lige snakke om det igen. Hvis du ikke starter Ronaldo i hver evig eneste kamp, ja, så kan du ikke have ham jo. Ronaldo, han er jo en starter. Det er jo Ronaldo jo. Altså, Ronaldo, han starter. Ellers så spiller han ikke. Vel. Og det er... Ten Hag har gjort det rigtige med at se Ronaldo på bænken, og så få noget vildskab ind i klubben. Ronaldo, altså for Ronaldo, han skal støde, så skal det være god stemning, og så han skal serviceres. Ronaldo, han er 37, så han kan heller ikke lave de der dødsløb. Du ved, altså som Rolf, han siger, nu ser vi meget Tour de France på kanalen, ikke? Som Rolf, han siger, at man skal køre over evne i en periode. Og når man kører over evne, så kører man i det røde felt, og så over det røde felt også, du ved. Man smadrer sig selv fuldstændig, og det kan man godt køre i en periode, og det kan man også, når du løber. Når du løber, så kan du også løbe over evne i en periode. Og det... Altså Ronaldo, han er klar til at løbe og give den gas, men han er ikke klar til at løbe over evne, og det skal man. Hvis man skal vinde over Liverpool, så skal man løbe over evne rigtig, rigtig meget, og så skal man lige have en pause, og så skal man løbe over evne igen fuld sprint. Det ved, ikke? Hvis du skal vinde fodboldkamp, så skal du altså også løbe mere end det andet hold, og det er nemt nok at sidde hjemme og spise chips på sofaen, eller Ben & Jerry og fucking overvægt, som vi er på kanalen. Ikke? Så er det nemt nok at sige, hey, du skal løbe over evne, men det kommer Ronaldo nok ikke til at gøre, vel? Lad os se på nogle af kommentarerne her. Vi har et par kommentarer her, jeg skal svare på, og så det vil jeg gerne lige svare på. Og lige en kommentar, jeg gerne lige vil give en opmærksomhed. Ikke? Vi har her Penge i Banken jo, han skriver, at FCK, han skriver, begge hold scorer i kampen.
og Cornelius Gore, ikke? Han er jo ja, han er jo bettingekspert, jo, ikke? Det er jo, jeg tror det han laver, jeg tror hans job er at være bettingekspert. Kan også godt være at lave noget andet, men bettingekspert, det er varmt, ikke? Så ja, han siger at begge hold scorer og Cornelius Gore på tavlen. Jeg sagde 2-0 til Trabzonspor. Så det vil sige simpelthen for ret. Flot sommerklippen, tak for det. Var det farvel til Ronaldo? Jeg tror det er farvel til Ronaldo. Jamen, det tror jeg det er. Altså det, ja, jeg tror det er. Jeg håber det er. Ikke? Ronaldo kan det godt blive, men det er Ronaldo. Der er altid der er drama omkring Ronaldo, fordi det er Ronaldo. Du ved, forestil dig, at du i PSG sætter Messi på bænken. Altså, det er jo Messi jo. Du kan, altså, ja, du kan ikke sætte 5 Ballon d'Ors med Ronaldo. Han har 5, ikke? Du kan ikke sætte 5 Ballon d'Ors på bænken. Du kan ikke sætte det bedste spiller nogensinde i Real Madrid på bænken. Nej, det kan du ikke. Altså, det kan du ikke. Ronaldo, han skal skifte, og så skal han skifte til en klub, hvis det kan lade sig gøre nu. Det tror jeg godt, det kan. En klub, der er med i Champions League, og så scorer et par kasser, og så ser han kan vinde VM. Ronaldo, han skal videre, og det håber jeg og tror på, han gør. Så hvis så kan United have, hvis de kan få Gakpo her, han er billig, så ham tror jeg, de køber. Jeg tror egentlig mere på Gakpo end Anthony, 100 millioner, for Anthony det bliver lidt dyrt, ikke? Ja, så tror de får sig en Gakpo, så kan de have Martial Gakpo, og så Rashford på toppen, og så må man købe noget ordentligt næste sommer. Måske, hvis Benzema kan det. Det tror vi ikke på, vel, men her er vi, ikke? Jeg tror, jeg farvel til Ronaldo, ikke? Jamen, du skrev her lige før videoen kom op kl. 9, ikke? Men ja, jeg tror, at FCK ikke kommer i gruppespil i aften. Jeg håber det. Også fordi, at jeg vil gerne i parken til Champions League fodbold. Hvis jeg kan få billet, det er jo ikke sikkert, jeg kan. Det kommer på, hvor tryhard det er. Ikke? Det kommer også på, hvor mange. Et, hvor tryhard er man. Er man klar til at sidde i kø? Hvis du sidder i kø, så kan du godt få på billet, ikke? Og så, ja, så skal man nu købe en billet på det sorte marked. Så du kan altid få billet, du har penge nok, men jeg kan godt købe en billet. Det ved spørgsmålet, hvor mange jeg skal betale. 3.000 for en billet, 5.000 for en billet. Det er jo ikke sikkert, at jeg gider det, vel? Men jeg vil gerne prøve at se noget Champions League fodbold i virkeligheden, og så som sagt, så tage streamen med ind til parken, og så streame det derindefra, og så få rigtig fodboldstemning på kanalen. Det har vi, altså, vi har jo en lækker fodboldkanal, vi har lækker, vi hygger på kanalen, men vi skal også have noget rigtig fodboldstemning. Det er også derfor, at jeg ringede til min revisor og sagde, hey, kan vi lige finde ud af en tur til Manchester? Og så sagde han, min revisor, han er en gammel mand, jo, ikke? Min revisor, det var min far, ikke? Så sagde han, ja. Altså, jeg ringte til min revisor, og så sagde jeg til ham. Okay. Vi skal, okay. Jeg har en god idé. Hvor skal vi hen? Jeg har en god idé. Hvor tror du, jeg gerne vil hen? Og det er ikke i Danmark. Okay. Så gætter han på, fordi at min datter er 3 år, så gætter han på Disneyland. Okay, så sagde jeg til ham, jamen det er et godt bud. Hans første bud, det var at tage til Kina. Fordi vi skal jo til Kina på et tidspunkt, fordi at min datter, hun er jo halv kineser, ikke? Og hun skal jo også, hun har min kronefamilie har jo været her 2 gange, ikke? De var her, de kom 20 dage før hun blev født. Der kom de 20 dage før hun blev født, så de var, det var planlagt jo, så de kunne være her, når hun blev født, og de lige kunne hjælpe, fordi at, og have en nyfødt baby, holy shit. En ting er at have en 3-årig. Det kan man godt. Det er hårdt, men at have en nyfødt baby, det er, især når man ikke har prøvet det før, det er lidt nervepirrende, det er det. Så derfor var det meget godt at have kinesisk mormor og kinesisk morfar, som lige der ved. Ikke fordi de arbejder hårdt. Hvis der er noget, de gør, ja. Sådan nogle kinesere i 60'erne, shit man. De kommer, sådan nogle kinesere i 60'erne, de kommer til Danmark, så kan de jo ikke, så har de en stolthed, og nu er de en kultur, at du kommer ikke, du bliver jo ikke mormor og morfar, uden at fucking ramme Torben, du ved, vel? De knokler i drøndrift, og så altså mig og Feffe, som kone hedder, ikke? Chillet lidt mere, du ved, ikke? Men det var drøndrift, ikke? Det var drøndrift. Når de så slapper af, så var det bare sådan noget med, at de sov i stolen sådan her. Det ved jeg ikke, så tog vi lige en tur over til mine forældre og så videre, ikke? Og så kunne de endelig slappe af, ikke? Og så var det bare sådan noget, sidder bare i stolen. Ja, det arbejder hårdt, ikke? Men det var, ja. Så derfor gættede min far og bror, at min revisor, som jeg kalder ham, han er min revisor, at ja, vi skulle til Kina, men det kan man ikke lige nu, fordi den kinesiske regering lige nu, dem kan man ikke få op med. Det kan du ikke. Det kan du godt, men så taber.
at de har strenge coronaregler, så man kan ikke rigtig rejse ind, og man kan ikke rigtig komme hjem igen og sådan noget der. Så det må vi lige vente på. Jeg ved ikke, om det nogensinde ændrer sig, men her er vi, ikke? Så derfor tilbage til quizzen. Sorry, jeg snakker lidt meget tilbage til quizzen, at så fandt han sidst ud af, gældte han sidst på, at jeg gerne vil til Manchester, så sagde han, som den person han er, hvor han altid siger, skal vi virkelig til Manchester? Gider vi virkelig det? Så sagde han, men han føler ikke så meget, han er ikke så fodboldinteresseret, min revisor, det er han ikke, vel? Og jeg er slet ikke fodboldinteresseret. Så siger han, men han vidste godt, det gik dårligt for United. Jamen, det går dårligt for United, siger han så. Ja, siger han, det er sgu ligegyldigt, vi skal derover. Og så nævnte jeg til ham, stream TikTok, han ved jo godt, stream TikTok, YouTube, okay. Ja, så kunne han godt se, at den kunne han godt se, at okay, så må han hellere finde ud af noget. Så derfor så arbejder han på det lige nu, og jeg kan snakke med ham i dag og høre, hvad status er, fordi at, ja, jeg tror snart, han har styr på det, ikke? Godt, lang historie, men sådan er det også på kanalen, ikke? Hurtigt videre, hvad var det, vi snakkede om? Et eller andet med Manchester. Nå ja, vi skal også lave noget rigtig fodboldcontent, ud og ligesom mærke, hvad det hedder. Skal du bruge England? Nej, jeg skal ikke bruge England. Det gør jeg faktisk fandme godt. Prøv lov at bo i Manchester. Bo i Manchester. Og så stadig have kanalen på dansk. Og så streame hver dag. I alle streams. Og streame i England hver dag. For hvis jeg bor i England, så vil jeg streame hver dag. Og så vil jeg også streame FIFA og så videre. Og det gør jeg virkelig godt. Jeg gad virkelig godt bo i England. Det mener jeg seriøst. Det var i Sverige i 2 måneder med Kronens arbejde. Det var virkelig fedt. Jeg fucking hyggede med stream. Du fattede det ikke. Det er noget særligt at bo i andet land. Det er virkelig, virkelig. Det gør jeg fandme godt. Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre i vores situation, men det kunne fandme. Ja, det kan det godt, men er fandme fedt, ikke? Gakpo er primært venstrekant. Godt. Det er godt, Mads. Det er godt, fordi jeg ved ikke noget om Gakpo. Det er godt, Mads. Det er godt. Gakpo er primært venstrekant, men kan både spille 9'er position og højre kant også. Han er væsentligt højere normalt kant. Er det rigtigt, han er på samme hold som mig, vist? Hvilket giver ham 1,87, 1,88, med fysik normalt kan spille, og derfor egner sig også 9'er position. Gakpo kan spille med i Pasby også. Der er helt synes, at han er koblet ud af hans svage ben. Han er normalt højre ben, men han er næsten lige så god med begge ben. Varmetider, en rigtig poacher, som er, jeg ved ikke, om jeg siger rigtigt, som er skarp og kølig for målet, og som er svært at dække op, på hans gode weak foot også. Og hvis hans weak foot er lækker, vi får det glæder mig til. Derfor har han også nogle gange angrebet PSV. Til så være nævnt, at han er vicekaptajn PSG efter Van Ginkel. En rigtig leder med alder, som du siger, at vi snakker til om lederskab. Og her kan Gakpo virkelig også bidrage. Okay. Men sang i lortet, mand. Altså, jeg har det sådan lidt. Jeg er sådan lidt den type der. Du ved. Hvad kan United og LinkedIn spiller, så er det bare køb. Du ved, ikke? Kom nu, køb, ikke? Ham tror jeg, de får. Anthony, det tror jeg faktisk ikke på lige nu. Men ham tror jeg, de får. Godt, Mads. Godt, god analyse der. Eller godt, god info, fordi jeg ved ikke noget om Gakpo. Og jeg er jo meget ærlig på kanalen. Hvis jeg ikke ved noget om Gakpo, hvis jeg ikke ved noget om en spiller, så siger jeg det også. Der er nogen, der laver content på Dan YouTube. Der er nogen, der, som når han spiller, så siger de, men han er spændende, når de aldrig siger, han er spændende. Eller, det kan jeg ikke. Og så er der Nora. Hvorfor du skiftet? Altså Nora, jeg vil lige gerne lige sige en klage der. Altså, du har skiftet. Hvorfor du skiftet profilbillede? Altså, det er jo sådan, at når man har profilbillede, så prøver man at fast i det. Ellers så tænker jeg jo, at det ikke var dig jo. Men det kan jeg altså se på grund af det her hjerte her, ikke? Kan jeg få det gamle profilbillede tilbage, Nora? Kom. Er Anthony virkelig 100 millioner værd? Nej, det er han sgu da ikke, man. Jeg vil sige 60 millioner måske. På markedet er det til 60 millioner. Han er ikke 100 millioner værd. Nej, det er han det ikke. Vi snakker om spiller, som scorer 8-9 mål i 2 sæsoner i den hollandske liga. Jeg ved godt, at vi gør alt for, at hun ligger ind i klubben, men hyper vi måske for meget afslørende til noget, han ikke er. Der er ikke nogen, der hyper Anthony op. Det jeg gør ikke i hvert fald. Og hvis jeg gjorde, så er det ikke min intention. Men jeg vil da gerne have Anthony. Han er en brasilianer, han er venstrebenet. Det er det, jeg ved om ham, og han er hot på markedet. Han er hot. Der er mange klubber, der gerne vil have ham, men der er ikke nogen, der har til at blive 100 millioner. Der er ikke nogen, der hyper Anthony, og jeg aner ikke, hvor god han er. Men 100 millioner, køb, fordi det er jo Anthony eller ingenting. Køb. Der er ikke noget, der hyper, så de spørgsmål er lidt forkert. Men der er ikke noget, der hyper ham, men hellere købe Anthony til 100 millioner, end ikke at købe ham. Vel, du kan altid sidde og snakke om det der med pengene. Er spillerne det værd? Du ved, var Grealish 100 millioner værd for City sidste år? Nej, det var han ikke. Men han var 100 millioner værd for Aston Villa. I det særlige forhold, som Grealish og Villa havde. Den status, han havde i klubben, og den, han var i Villa, det var 100 millioner værd. Og det er Anthony så også værd for Ajax. Du ved, det er jo business, det her, jo. Ikke? Jeg gider sgu da heller ikke,
du ved, jeg gider sgu heller ikke være strapper. Jeg gider sgu heller ikke være strapper. Men hvis pengene er store nok, så skal jeg nok være strapper hver dag i 8 timer. 10 timer, 12 timer hver dag skal jeg nok være strapper. Hvis pengene er i orden. Så vasker jeg trapper hver dag. Det lover jeg for. Ikke? Ej, jeg skider heller ikke sælge Anthony. Men for 100 millioner vil de gerne sælge. Alt har en pris. Du ved. Ej. Så der, jeg har bare Anthony om. Jeg ved det ikke, men jeg synes, man skal købe 100 millioner. Fordi at, det er jo enten det, eller jeg synes, om det ikke er noget. Og hvis United signed, lad os nu sige, at United signed De Jong og Anthony til en samlet pris for 200 millioner. Ja, så vil der jo mange, der vil sige, åh, 200 millioner, det er alt for meget. Men om et halvt år eller et år, så er det ikke nogen, der vil snakke om 200 millioner mere. Så vi ser på, okay, nu spiller de spillere på holdet, og det er det, det handler om nu. Det handler om at få nogle spillere ind på holdet. Det handler om at få spillere ind på holdet, der kan gøre holdet bedre. Men det er stadig op ad bakke, når man har glæser familien. Så ja, vi må se på det. Jeg glæder mig pisse meget, transfervinduet lukker her om, ja, 8 dage, så er det lukket. 8 dage, så er det lukket, baby. Og så ser jeg på det. Der er ikke nogen, der hyper Anthony op. Jeg gør i hvert fald ikke. Men køb for 100 millioner, ja, fordi man skal have et eller andet ind. Og hvis det koster 100 millioner for Anthony ind, så køb det. Så må man se, om det er godt. Så må man sælge dem for 30. Et eller andet. Hurtigt videre. Ja, jeg er ked af det her. Dårlig stige. Jeg fester din kanal i 8 timer. Ja, sorry, men ja. Men jeg skal... Jeg laver videoer. Jeg laver mange videoer og så videre. Men nogle gange, så går lige 8 timer, før jeg kan lave en video, ikke? Det er jeg ked af, men må ikke det går. Vi laver mange videoer, ikke? Så ja. Sidste nyhed, inden vi står i videoen, det er bare Fofana til Chelsea. Han prøver at join Chelsea, og det er hans drøm at komme til en større klub i Leicester, det forstår man godt. Ja, Monika, det er de finere løsning på den Chelsea. Så Monika Chelsea får ham ind, Fofana. Jeg ved ikke, hvor god han er, men han må sikkert være fornuftig nok. Han er også ung, så det er spændende, ikke? Og prisen er jo dyr, jo. Det er han, og han er han englænder? Anne Fofana, Anne. Fransk, Misekat, han er fransk. Han er fransk, sorry. Jamen, jeg ved ikke, hvorfor siger han er engel. Han er fransk. Han er fransk, Misekat. Ikke? Saint-Étienne, Leicester, okay. 91 år. Født i år 2000. Jeg kan slet ikke tage det seriøst, men jeg er født i år 2000. Jeg var 13 i år 2000. Altså, jeg kan slet ikke tage det seriøst. Nå, goddags. Her er vi. Lille morgenvideo her på kanalen. Det er nok ikke dagens sidste video. I aften, FCK, Trabzonspor. Det er vigtigt, hvordan fodbold, det er det. Og så kan man, hvis FCK vinder i dag, eller spiller udgjort, eller går videre, jamen, så er FCK i Champions League. Og så er FCK vel bedre end United over Arsenal, som ikke er Champions League. Så FCK rammer Champions League. Og det, FCK skal i Champions League. Det skal de. Fordi at en klub som FCK, der handler om at vinde danske mesterskab. Det er, hvad det er. Det skal man vinde hvert år. Det kan man ikke hvert år, men det skal man. Det er jo det, FCK handler om. FCK skal vinde danske mesterskab. Og det har været lidt... Det har de ikke rigtig gjort de sidste par år. Men nu vandt de, og så er der grundet over, så har Brøndby været der midt. Det er ubehageligt og så videre, ikke? FCK skal i Champions League. Det er 2 millioner, de får. Plus, at FCK... Der bliver puttet masser af penge ind i FCK, og FCK skal i Champions League. Det skal de. De kan ikke komme hvert år, men de skal komme mere i Champions League. Altså, da Stole han var der, jamen der var man også i Champions League. Hvis man ikke var i Champions League, så var man i Europa League, som det hed. Så var det i UEFA-koppen, ikke? Og så videre. Hvad fanden var det, det hed? Det hed, før det hed Europa League. Hvad fanden var det så, det hed? Hed det UE? Jeg hed så bare UEFA-koppen. Jeg hørte ikke, hvad det er. Jeg var slem. Ligegyldigt. Det skal FCK, det der. De skal bare i Champions League, og det er pisse hammer svært at komme i Champions League. Det er pisse svært. Ikke? Det skal det også være. Men det er fandme svært. Man skal lige slå den tyrkiske mester først. Ikke? Så nu tager FCK sammen i dag, og så går de videre. Så laver vi en video i aften, hvor der står, FCK er i Champions League. Bob. Og så er vi glade for det. Og det kan man godt glæde sig over, for man er Brøndby-fan også. Men Brøndby-fan, jeg ved godt, der er nogle Brøndby-fans, der ikke kan glæde sig over det, du ved. Det bliver svært at sige, at jeg godt kunne glæde mig over, at City vandt Champions League. Og det kan jeg ikke glæde mig over. Jeg kan godt forstå, det kan jeg ikke glæde mig over, fordi det er også en anden situation, fordi det er ikke bedre for en fodbold,
at City vinder Champions League. Det er sådan set lidt ligegyldigt, om Real Madrid eller City vinder Champions League. Det er sådan set lidt ligegyldigt. Derfor håber vi jo også i år. Vi håber jo også i år, i det her års Champions League, som... Er det lodtrækning på fredag? Er der det? Prøv lige at skrive det ned i kommentarerne. Er der lodtrækning på fredag om 2 dage? Jeg tror, at der er lodtrækning på fredag. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror, at der er lodtrækning på fredag. Også fordi, at der er nogen, der snakker om, at vi laver en på højt.dk, hvor vi også skal lave Champions League. Jeg glæder mig sindssygt meget til, at jeg laver det min weekend, alt det der. Er det fredag, der er Champions League? For det giver jo mening jo. Hvis holdene spillede sig, de holdene er foran, Benfica, så videre, gik videre i går. Det er jo fredag, ikke? Fordi så hvis Kamla bliver spillet her tirsdag onsdag, så giver det mening, det så er fredag, at de trækker løg. Jeg synes, jeg læste også noget med, at der var i hvert fald lodtrækning til Europa League og Conference League og så videre, ikke? Så ja, må det ikke også at Champions League. Bebe, bebe, bebe. Vi får kigge jer her. Tak fordi I så med på kanalen. Tak fordi I ser med på kanalen. Husk at shoppe, hvis I kan shoppe. Så jeg kan få råd til et hus til 5 millioner jo. Ikke? Så jeg kan få råd til at flytte til England. Ikke? Hvis jeg kunne, helt seriøst, hvis jeg kunne vælge, så flytter jeg til Manchester. Hvis jeg har penge nok, så har jeg flyttet til Manchester med det samme. Og så vil jeg kunne købe sæsonkort. Så vil jeg være sæsonholder i United, ikke? Hvis man overhovedet kan det. Så vil jeg gå ind og se United hver gang, hvis jeg har råd, ikke? Det vil jeg fandme gerne, ikke? Det kunne jeg virkelig godt tænke mig. Så ja, men det er ikke realistisk lige nu, men forhåbentlig, hvis den her kanal en dag rammer 50.000 subs, så kan det være, at det bliver realistisk. Okay, baby? Godt. Men indtil vi flytter til Manchester, så er vi her selvfølgelig, ikke? Husk at like videoen, selvfølgelig, baby. Og husk at subs, så vi kan flytte til Manchester. Vi har et mål nu, der hedder flytte til Manchester. Jeg er 35, flytte til Manchester, inden jeg bliver 40 år gammel. Goddags, her er vi. Vi ses senere. Kom nu, FCK, det er vigtigt. Hej.